Hey Viggo, så du min snap fra i morges? Nej, den har jeg ikke lige fået set. Jeg har hørt, at der kommer en ny sæson af Stranger Things, og hvis rygterne taler sandt, skal vi så ikke se hele sæsonen sammen? Jo, det kan vi nok gøre. Er der noget galt? Normalt er Viggo altid vildt sød og glad, men her de sidste par dage har han været helt mærkelig. Hey Viggo, det var dig, jeg lige ledte efter. Jeg tænkte, vi lige skulle tale lidt praktisk igennem, inden dagen er omme. Ja. Fedt. Eller hvad? Vent, jeg må forstyrre jer. Nej, det gør du overhovedet ikke. Jeg kan også bare tænke. Nej, det er bedst, hvis du bare bliver her. Okay, jamen kom nu med mig. Okay. Jeg forstår ikke, hvorfor Viggo undgår mig på den her måde. Og hvorfor Viggo kigger så underligt på mig. Det er som om, at jeg har gjort noget galt. Hej. Er du okay? Ja, jeg har det helt fint. Hvorfor spørger I? Har du ikke lige snakket med Viggo? Jo, jeg snakkede om ham kort lige før, men han skulle skynde sig ud med Vicky. Hvad er der galt? Det var bare... ikke noget. Men vi skal også videre, vi mangler de der lektier. Alle opfører sig totalt underligt. Både min kæreste, min lærer og nu mine bedste veninder. Jeg hader at blive holdt udenfor, så jeg skal nok finde ud af, hvad der sker. Ja. Har I set Viggo? Han gik nok op på kontoret lidt tidligere sammen med Vicky. Der har jeg let. Okay, I kan fortsætte nu. Hej Viggo! Vi kommer bare til at savne sådan vildt meget. Hvad laver I? Vi er i gang med at lave en farvelvideo til Viggo, men det er lidt svært, når du bliver ved med at afbryde os. En farvelvideo? Nu hvor han skal skifte skole. Hvem ved ellers det? Det ved alle da. Tak for hjælpen. Måske så kunne vi os. Super. Så Elvira har Viggo masser tid til at snakke med, men ikke mig. Jeg fatter seriøst ikke, hvad der sker. Viggo, har du tid til at tale? Alene. Hvornår har du tænkt dig at fortælle mig det? For det er jo super dejligt at få at vide, at ens kæreste skal flytte skole. At Tristan... Det var ikke meningen, du skulle få det at vide sådan... Jeg aner slet ikke, at jeg vil komme ind på skolen og... Jeg er færdig med at høre på dårlige ønskninger. Hvis du skal flytte skole, flyt fra mig, så fint, så vi tager os bare færdige med hinanden. Det er det sidste, der skulle ske. Hvis Nicoline bare ville lytte til mig, ville hun vide, at der er en helt særlig grund til at vende med at sige det til hende. Jeg er også virkelig ked af, at vi ikke sagde noget til dig i morges. Det er okay. Jeg er bare sur over, at han ikke sagde det til mig først. Vi er jo trods alt kærester. Jeg tror godt, jeg ved hvorfor. Hvad? Tidligere i dag spurgte Viggo mig om hjælp til noget. Jeg ville egentlig helst ikke blande mig. Er du sikker på, at det er slut med dig, Viggo? Vil du tage ham tilbage, hvis du fandt ud af, at det hele faktisk bare var en misforståelse? Hvad er det, du ved? Altså, jeg er villig til at gøre alt for os. Skulle du stadig ikke være sammen, hvis jeg dropper det med efter skole? Måske. Viggo, har du tid til at tale? Du sagde Viggo virkelig det? Ja. Jeg stod kun op med Viggo, fordi jeg troede, han ville stoppe med mig på grund af flytningen. Men jeg har været en kæmpe idiot. Jeg håber bare sådan, at han kan tilgive mig. Har du 2 sekunder? Ja, men inden det... Jeg har undersøgt det, og jeg kan stadig ikke nå at melde fra for efterskolen. Det behøver du ikke. Prøv at tænke på. Jeg brugte hele aftenen i går på at forberede en overraskelse til Viggo. Nu håber jeg bare, at han bliver glad for det, for jeg har vist været lidt tavlig. Hey Viggo, jeg håber, du får det mega griner på din nye efterskole. Vi kommer til at savne dig virkelig meget. Du betyder så utrolig meget for mig og for alle de andre fra klassen. Men jeg håber selvfølgelig, du får det mega fedt på efterskolen. Men så husk at besøge mig, når du kommer hjem i weekenden, ikke? Har du lavet den? Bare så den færdig. Hey Viggo, nu forstår jeg godt, hvorfor du ventede med at fortælle mig, at du skulle flytte. For jeg kommer virkelig til at savne dig. Men jeg glæder mig også helt vildt til besøgsweekenden på efterskolen. Hvis altså du står i gang med at være kærester. Der er ikke noget, jeg hellere vil. Hvis du kunne tænke dig at se hele afsnittet, så skal du bare trykke på billedet lige her. Det fører dig nemlig direkte ind på DRTV's hjemmeside, hvor du kan finde alle afsnit af klassen. Gør det!